Wow, er vi at flytte hjemmefra? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er på vej over til Benjis hundemor. Fordi Benjis mor er også en form for selvstændig, i hvert fald halvdelen af tiden. Og i dag har hun selvstændighedsdag. Og så har vi gjort det før, at vi arbejder altså sammen over for hinanden. Arbejder, sagde jeg. Ikke fordi der går snak i den nogle gange. Hvad? Nå, men altså, vi har heldigvis ikke nogen chefer, der skiller os ud i dag, kan man sige. Men der er lige på vej over for at sidde og arbejde over ved Benjis hundemor. Det er fredag i den uge af maj, hvor det har pis regnet, hvis nogen sådan... Den husker vi den her uge. Pis regnet, og jeg har valgt at tage bomuld, ting der kan blive våd, men det har regnet rigtig meget. Men solen er fandme frem nu, gutter. Altså, hvad giver I mig? Se den blå himmel, lalalala. Den er godt nok røvtung. Havde jeg tænkt, jeg skulle cykle med den her, eller hvad havde jeg tænkt mig? Ja, du har taget boller med, Frederikke, men hvorfor har du et viskestykke med? Gutter, det skal jeg vise jer amatører, hvis I ikke kan regne ud allerede. Nu skal I fandme se løger, gutter, der er nogen, der ikke gider at have været røv. Hvad? Yes, you are welcome tips og tricks med Frederiks. Perfekt, vi kører. Det er mandag i dag, og jeg synes selv, hvad fanden er det for en dato? Det er mandag den 10. maj, og jeg synes selv, at det er sådan lidt en minde, på en måde en mindeværdig dag. Nu har vi regnet hele sidste uge, men prøv lige at se her, hvad Yr siger, det skal blive i dag. Der står 22, op til 22 grader, jeg forstår nærmest ingenting. Og det, der også er lidt specielt, det er, at jeg skal sidde og redigere sidste uges vlog og en tøjvideo i dag. Senere i dag. Fordi lige nu, der skal jeg ud til, min negledame og have ordnet de her. De er blevet extremers lange. Jeg ved, så can you see it? Can you see it? De er blevet ekstremt lange. Jeg kunne, og det tror jeg, mine følgere på Instagram, de er nødt til at slå op med mig nu. Fordi jeg kunne godt finde på at genkøre den her nude, neutrale negl, men måske med en blå kant herude. Det er noget, jeg sådan har tænkt og eller set i en YouTube-video inde hos Emilie Malou fra i vinter. Hvad? Emilie Malou hedder hun det? Det tror jeg, hun hedder. Nej, og hvad hedder det? Det, der så sker, det er, når Joachim han ser de her negl, så bliver han jo rigtig, rigtig glad. Men når min Instagram-følger ser, at Joachim bliver rigtig, rigtig glad, så er det som om, de vil godt have, at han skal lide noget mere. Det er i hvert fald min teori. Der var i hvert fald en del, der skrev til mig, at jeg var kedelig sidst, men altså, det skal jeg lige ud og have ordnet i dag, og så hjem og redigere. Så har jeg lovet at hjælpe min negledame med et program, der hedder Canva, hvor at man sådan grafisk kan lave noget story og noget post og sådan, og det er lidt lækkert, når at vi kører i sådan noget her halv lockdown, halv hvad skal der ske, nu bliver der lavet nye regler, du skal have coronapas, du skal ikke, så er det rart at kunne ligesom på forhånd lave noget, man bare kan smide ud, når Mette Frederiksen, hun så laver et pressemøde. Jeg ved faktisk ikke helt efter, men jeg tror sådan, at det er et halvt år siden, jeg har set pressemøde. Jeg tror, jeg så det der i december, da det blev lukket ned, og så siden da har jeg bare været sådan her, jeg gider først, når jeg kan komme til negledame, det er så nu, og når jeg kan komme i fitness, det er så også nu. Så, for satan, der stod en kasse. Så, life is good right now, for me that is. Og tasken er pakket med to dåser cola, fordi man ved jo aldrig, hvor længe Heidi og jeg, vi skal hygge jo. Eller jo, men altså, stadig. Cola er fint. Oh my god, sidst vi var i sommerhus, der rengør Joachim lige yder sig. Hold kæft, det er vildt at sætte sig ind i en bil, der ikke er topstøvet. I love it! Altså, der er ikke bare 20 grader i dag, der er 35 grader herinde. Jeg glemmer helt, hvordan det er at have en bil fra 1999 uden air condition. Det er spændende for svedkirtlerne, det er det altså. Godt, jeg fik fjernet det der hår på overlæben sidst, jeg var hos Simone. Hvad?
home from the nail lady from Nail Heidi, and it's time. Jeg ved ikke helt hvorfor. Det er fordi, okay, det er 50-50 med Joachim, om han lige garanteret synes, at det er noget rigtig spændende negl, eller om han synes, det er, noget røv elendig negl. Det, som vi plejer at gøre inde på Instagram, det er lige at lave en lille Jokke reagerer. Og der var en, der skrev til mig forleden dag, om jeg ikke kunne lave et højdepunkt med det. Men altså, jeg har gået hos Heidi i 2 år. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Jeg kan selvfølgelig ikke få lavet et højdepunkt med alle de gange, han har skulle reagere på de negle. Så nu tænker jeg, vi lige i hvert fald den her ene gang for evigt det herinde på YouTube. Altså, hvordan det går, wish me luck. Okay, skatter. Ja. Er du klar til reveal? Vi kører. Værsgo. Fanden, jeg ikke finder mig i dag. Okay, jeg sagde til Heidi, det er 50-50, om Jokke, man synes, det er noget. Det synes jeg, det var en af lavt sat. Ja. Og det var, så siger vi tak for den reveal. Det er, nej. Nej, det siger vi ikke. Det er, Heidi. Hvad var det, skal ned og sjov dem igen? Det var faktisk 100% Heidis idé. Jeg ville ikke engang have det her skat. Hvad? Skal du ikke engang mig, der vil have det? Det var Heidi, der vil have det. Har det er jo tykt, vi matcher i trøjen. Ej, det duer ikke. For fire. Hvad fuck er det her? Jamen, det er jo moderne. Det er det samme det som, er. Når man sidder til juleskrab, og så skraber man halvdelen af feltet af. Ej, så man ikke helt kan se, hvad det er, man egentlig har vundet. Det er forbudt, det må man ikke. Men jeg vil også sige, skat, jeg vil også sige, det er en form for Pinterest-negl, jo. Så lad den være på Pinterest, og ikke på din negl. Mic drop. Mig klar til dagen, og så kender jeg det. Det var ikke meningen, at jeg skulle finde en plakat frem, som har sådan stået i papkasse i en uge her. Men lige pludselig var jeg sådan, jeg skal lige se, vi skal i sommerhus senere i dag. Jeg havde brug for lige at se, sådan, om det var noget. Og det er seriøst bare, altså, mega meget noget. Jeg vil ikke lige begynde at sætte den op nu. Jeg tror, jeg har brug for Joachim til sådan, at den er, at jeg kan... Hvad kan man sige? At han lige kan guide mig i, at den bliver sat op der, hvor den skal være. Fordi jeg kommer til at bruge sådan et klæbesøm. Så den skal sidde lige der. Nå, anyways. Men Joachim, han er også ude og arbejde lige nu. Så det må jeg lige... Ja, det gør vi lige, når at jeg tror, vi kommer til at krydse hinanden lidt i dag. For jeg... Se, var det torden, eller... Vi kommer til at krydse hinanden lidt i dag. Han kommer hjem lige om lidt. Jeg skal over til Frederik Fransen og lave noget arbejde. Og inden da går jeg lige en tur med Benji, så han rigtig bare kan ligge og hygge sig, når vi arbejder. Later that same evening. Så er der pakket, men I skal ikke tro, det er det eneste. Det her skal vi også med. Jeg er inde i soveværelset, oppe i sommerhuset. Der har vi sådan en tv, og der skal jeg have lavet en lille billedvæg til, så jeg har bare lige lidt ekstra med hjemmefra. Ikke? Det skal ikke gå ned på kreativ. Okay. Ej, har du også pakket, skat? Jeg har også pakket. Jeg har pakket den her. Ja, det har du nemlig. Jeg vil så sige, de tre, det er mad. Så jeg fylder kun 2 den her gang. Men skat, det er fordi, vi skal lave billedvæg op i soveværelset. Hvad?
Billedvæg op i soveværelser. Billedvæg op i soveværelser, skat. Ej, det glæder jeg mig dog rigtig meget til. Men der tror jeg, du skal ud og hugge noget brænde. Ja. Eventually. Så er vi pakket og klar. Der er ikke noget, der er faktisk ikke noget, der næsten ikke kan være i Yrsa Bar, hvor det, jeg siger lige nu, det ikke er sandt. Undskyld. Undskyld. Ja, op nu. Superliga. Åh, undskyld. Det ordnede mig og Agnes sidst. Der er eddermame blevet grønt på 2 uger, mand. Hvad er det der, den er lille der? Ja, hvor er det nu? Det er en form for blomst. Hold nå, ej, nej. Okay. Altså, det er skvallerkål, det skal simpelthen brændes. Altså, prøv lige, sidst vi var her, ikke? Der gik bunderoserne hertil. Det er 2 uger siden. Nu er der ved at komme knopper. Ej, jeg brækker mig. Hold kæft, det er fedt at være haveejer. Hvor der var sgu da ikke blade på de der træer sidst, vi var her. Det var der faktisk ikke, skat. Ej, jeg kan ikke. Til gengæld, ikke? Ja. Nej, og de er også kommet igen. Jeg var faktisk i tvivl om, de overlevede de hoster der. På til gengæld, nej, var det blevet godt. Jeg tror, jeg plantede blomster her sidste år, men jeg kan ikke huske dem. Det ser fandme fint ud. Ej, hosterne. Det er 2 ugers growth, det der. De har også haft vand i en hel uge. You are so international. Yes. Jeg tænker, vi skal have... Hvor mere er mest over, hvor meget græs vi har fået herovre? Vi skal have slået græs her i weekenden, og så eftersået, hvad hedder det? Prøv lige at se alle de grønne derovre, skat. Kigger du med dine øjne derovre, skat? Prøv at se der. Jeg kan næsten fornemme, at jeg ikke kan andet. Det der. Grøn, det var min yndlingsfarve. Ah. Er det ikke det? Oh. Du går i sort. Jeg skal også lige drivhus, skat. Der er jo ikke nogen, der siger, at man skal gå rundt i sin yndlingsfarve. Ser du mig i lyserødt tøj nogensinde? Ja, okay. Ej, jeg har en enkelt tulipan. Hvor heldig har man lov at være, mander. Og så er der jo så rucola fra sidste år. Det er jo fuldstændig amokas. Smager godt. Smager fucking godt. Holy noses. Godt, vi skal have rucola salat hele weekenden. De der var der heller ikke for 2 år siden. De bliver sådan her høje. Nu kunne I ikke se min hånd. Wow, det er svært det her. De bliver sådan her. Yay, hej. Der var nogen på Instagram, der godt vidste, hvad de hed. Nu har jeg glemt det igen. Skat, prøv at se de her, hvor høje de er blevet. De var der slet ikke sidst, skat. Du er helt oppe at køre. Slap lige af derovre. One eternity later. Men det er også sådan lidt typisk, at nu larmer det så. Lige før der var mega helt stille herude. Jeg skulle lige til at fortælle dig, at man så kan virkelig høre, Formel at det 1. Blæser af helvede. Men der er helt stille inde i vores lille gård. Blæser? Ja, lige før skulle man høre sådan en stilaser blafferne. Nå, for ja, men det er ikke til jo. Så sidder vi bare her på vores altan med vejlmål, vores former for luksusproblemer og sådan noget. Mm-hmm. Gutter, nu, den her vlog, den slutter sådan meget abrupt her, men det er fordi, at da vi så kom ud i sommerhuset, så filmede vi en masse havehygge, og Joachim han har simpelthen valgt, eller... Man kan sige, Joachim han er, du er konceptmanden herhjemme. Jeg kunne åbenbart ikke finde på navne til serier og sådan noget. Nej. Du har jo i sin tid opfundet Byg og Hyg. Ja, Byg og Hyg. Og jeg tænker, at det faktisk er en form for udvidelse af Byg og Hyg, det her, som du har valgt at kalde. Have og Hyg. Hyg og Have. Nå, Hyg og Have har jeg så. Okay. Hyg og Have, det er som om den lå. Byg og Hyg, Hyg og Have. Byg og Hyg, Hyg og Have. Hyg og Have. Så det vil sige, at på torsdag kommer der faktisk allerede på torsdag kommer der en ny vlog, som så er den første i serien af Hygge og have. Hvordan lyder det så, når vi både bygger... Når jeg bygger terrasse... Hygge og have. Bygger hygge og have. Bygger hygge og have med Frederik og Joksen. Men igen, hvad er det for noget larm, der sker nu? Har du sådan en død kat på? Jamen, jeg tror godt, man kan høre, at der er nogen, der er ved at vælte Østerbro her. Vi fortsætter det. Hvad sagde du? Undskyld, bygger hygge og hygge og have. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Og så ses vi, det vil du så sige, igen på torsdag i Hyggehave. Tak fordi I så med i den her gutter. Og så vil jeg bare hello at sige, nej, hvor er I nice med likes og kommentarer på videoen. Og det er jo det, der støtter sådan noget som en lille YouTube-kanal som min herinde mest. Så tak på forhånd, hvis I også gør det her. Vi ses i næste. Møs herfra. Hej.
High five!